Det er noget far, der har lavet mad, hva'? Nu kommer den nye danske familiekomedie. Krummerne. Efter Tør Birkelands bøger. De har kogt en kat! Der lugter millionerne, Eva. Vi er rige. Det hele begyndte en fredelig morgen. Men så... Come on everybody, let's twist again. Let's twist med din bedste ven. Er sådan gal igen, Krumpe? Det gælder dit liv, Krumme. Der er klager, Krumpe. Så godt, hører det. Ja, det er godt. Jens Krumpe. Og nu har vi planlægger bare. Det er to bankrøver. Det er som en bevarelsesparkasse. Så er det et tilbud for en rigtig gør det selv, mand. Det er et spøgelseshus, det her. Hvad vil de? Ja, hvis det ikke var, vi havde været herude før, så var vi kommet for sent. Og hvad har din stil så med årets gang at gøre, spørger jeg sikkert enormt dumt. Ja. Pas nu lidt på, hvad du siger. Skriv! Krummer! Ja! Kør din fastbil på Krunk! Krunk! Hele verden er det, du ruder os ind i. Jeg ved det ikke. Krummerne. Med Dick Kajsø, Karen Lise Mønster, Line Kruse, Lukas Forkhammer, Jarl Friis Mikkelsen og Peter Skrøder, Buster Larsen, Preben Christensen, Sonja Oppenhagen og Elin Reimer, Holger Juhl Hansen, Grete Sønk, Kai Løvring, og Laus Højby som Krumme, og mange, mange flere.